Det der skal nu, det er antaget af Ford. Jeg har haterne Emil og Bukkes Pike med mig. Så pæk, mand. Hvad sidder du og spiller? Jeg sidder skræt. Hvad du sidder på? Og så en hund, der skal dø. Nej, jeg kan ikke gøre det på mig. Og så tager han rundt op, der er ikke så bare det kommer. Den Jeg kigger. kan så heller ikke komme forbi. Shoutout til Mikkel Spex, eller Mugge. Jeg skal lige mig selv et shoutout. Ej, det er jeg ikke kan ud af. Hvis der kommer 10 likes på den her video, så begynder jeg at lave video. Hate on the haters, altså. Fucking so. Mikkel, du når aldrig op på 10 likes. Åh kæft. Du har en enkelt like, det der. Du har en enkelt like, du sætter like. Skru lidt på. Ej, ja, jeg er ikke. Du har ikke. Ej. Hvem skulle det så? En der har pødt. Jeg kan sagtens få 10 likes i. Skal vi ved? Vi ved jo så om, at jeg begynder på YouTube. Og like videoen, hvis jeg synes, Emil han skal have taget på YouTube. 10 dislikes. Hvor hvis det er 10 likes altså. Ja, 10 dislikes. Så eller har I set PewDiePie, hvor jeg sagde sådan der. Jeg vil have flere dislikes end likes, så sagde sådan der. 1 million dislikes. Prøv at gætte, hvor mange dislikes han fik. Så ved jeg ikke. Ja, han fik 2 millioner dislikes. PewDiePie. Hvor han fandt ud af sådan noget med, at det er ikke hvor mange likes man får, hvor mange penge man tjener. Nej, det var hvor mange, ligesom hvor mange Views. reklamer du får. Ja, views og sådan noget. Ja, så skal du ligesom se film en gang. Så du faktisk tjene bedre på at lave en kort video. Nej, det ved jeg ikke. Jo, fordi du skal se film hele vejen igen. Nej, man skal bare se noget. Det er derfor. Der er ikke nogen poison darts. Jeg kan bare ikke gå op i den der kister. Han kan buer. Hvor er du startet helt forfra? Nej, nej. Så er ikke nogen at se noget. Fanden kommer ind her. Det bliver sgu chokket. Eller hvad? Skal jeg komme derovre? Det gider jeg ikke. Stand still. Come back here, you coward. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet damer. Det kommer du aldrig til. Nej, det kommer jeg i hvert fald ikke til. Der er ingen skru ned. Larmer. Okay. Hvis der sidder nogle piger på den her ude på YouTube, så vil så skrive til Emil. Stop. Han mangler nogle kærester. I flertal, ja, jeg skal have flere. Altså Emil kan ikke nøjes med en. Vi bliver træt af det i længden. Skal have en ny. De bliver sikkert også trætte af dig. Emil. Ja, det er sgu ikke Så derfor du skal have flere jo. Ja. Halt! I'll catch you and pump you into next week. Keep your eyes open. The bastard's here somewhere. Oi! Stand still. Can't he record here? Keep your eyes It's not open. about. The bastard's here somewhere. Mads, hvordan er hun skyder med sin gun? En ku. You! Stop Med there! Q? Åh. Ej. Det var et dumt tidspunkt, du sagde til mig. He's flagging. Keep at it, boys. Take ready. Altså, så kan vi bare sådan her meget hjemme. Åh.
Åh, sygt, mand. Tis but so few can outrun me. Du får sgu online nu, Tis but Mads. so few can outrun me. Kan så. Det er så uheldigt. Faster! He's staying away! Tak. Du får bare igen. Lige meget. Så jeg får noget safran. Ej, ham er generelt, ham er noget syg hoved, jo. Hvor de ikke ser der. Er der en sten der? Det får taget lang tid at downloade det her. Det er jo heller ikke dit spil, på Mugge, Ja. gå online på Twitch. Det er mig. Fordi at du har noget at spille. Hvor skal jeg så gå online på Twitch? Jeg ved ikke. Stand in. Ej, åh. Hold there! Nå, nu er jeg. Stop that blackguard! Ha! You want to shake that way? Åh, nu er jeg væk. Too slow, I'm afraid. Clear it away! This one gone to meet his maker, hasn't he? Så ud af det her lort her. Just killed. A wretched weakness. Fresh dead. Who's responsible? Prepare your coffin. What a joke. Valiant attempt, corpse. Yes. A shield clear Så står ikke og and a clear shot. optager. Ja. Jeg siger bare ikke en skid. Nej, vi skal virkelig tage over nu. Der er lort, mand. Nå, men jeg synes, du får lov til at lave en intro. Kom så, er du klar? Ja. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Nej, min navn er Mikkel Mugge Spike. Velkommen til det der, det der. Nå, det er Mugge, og så har vi med Isbjørn, så har vi den normale hater. Scooby-Doo. Nej, det er Hej, det. Scooby, og jeg er Family Gamer. Jeg laver alle YouTube. Tak. Det var det mest, mand. Der er link nede i beskrivelsen til min Steam. Jeg hjerter mig bare. Det er så ikke. Nå. Nu købte jeg det. Og det er så ikke den. Kig der, hvor jeg gider, så det er mega sødt. Det er perfekt med det. Hvad for lige?
Jeg har fået en ny jakke også, der var for lækker. Du har sgu ikke sådan en ny jakke. Jo. Det var i slet ikke. Har du så også fået nye sko? What a Nej. joke! Det måtte jeg. Valiant attempt, corpse! Fik et par bukser til 600 kroner, og de var nedsat ned med 500 Jolly kroner. slow prey Og du må ikke today! engang få nogle nye sko. Nej, så kan det godt. Move! Jeg kunne heller ikke finde Move, dem. you Det er idiot! sådan nogle Vans old school. Sig like, så vi starter på YouTube. Det er godt smil. Jo, okay, nu er jeg i tvivl. Hvem er det, der streamer lige nu? Vi optager. Jamen, nej, hvem er det, der optager lige nu? Det gør jeg. Det gør jeg også. Jeg tror, jeg kan se mig. Det kunne være, at jeg skulle gå online på Twitch. All of Så your skulle jeg life! se, at Faster! He's dead det var chilleren, already! man. Quick! He's right there! He's there! Look! After him! Så jeg skyde det. Og det så nok ikke. Det kan også op. Okay, jeg må ikke blive optaget. Ikke lige børste. Keep your eyes open. The bastard's here. Stop that, man! Fuck. Let you get away! Det skal jeg nok. Skal vi til livestream eller hvad? Jeg går på jorden. Jeg tager tagene. Det var sjovere. Så var jeg ned mit Twitch. Faster, lad! Det kan du ikke. Det kan du ikke. Det skal du da ny. Jeg tror, jeg sletter min Twitch. Altså, syge hovedet ham der. Hvad fuck laver han? Jeg mener, det ikke, jeg skal hjælpe ham. Det var også lidt sådan skyld, det der. Ja. Prøv at sige, Mixi, at jeg skal... Så. There! Get him! Okay. Det. Var det ikke ham, der skulle træffe? Det tror jeg så ikke sikkert. Så fik jeg sgu det lortesmurt. Hvor langt har du nået? Fik bare fortet. Og så tid. Hvor langt er du lige nået i det der? Men lort til kister, eller ikke? Mange penge. Altså, hvor langt har du nået? Ret langt. Du har slet ikke optaget det meste af det, eller hvad? Nej. Jeg har bare stadig lavet en ny game. Ej.
på afstand. Ja, det skal gøre der. Bad ass. Så fik du klaret det. Vil du skydes, eller hvad? Skal du fucking skydes? Og det tænker jeg nok. Ny e-mail modtaget. Jeg skal kraste dem ikke nogen mail, mand. Ja. Ja, tak. Hvad? Hvad så, din tum? Ja. Fik du klart det. Nemt. Ja, resultat, mand. To sekunder. Angreb konvoj. Nå, men tak fordi I så med YouTube. Mukken isbjørn, eller den russiske isbjørn, signing off. Brian from Denmark, like, peace out.